Velkommen til Birkegården. Det her er en institution, som har fokus på bevægelse og udeliv. Og når vi starter med at gå ind i garderoben, der ser vi, der ser vi garderoben. Her er der plads til, at de selv kan få tøj af og på. Der er god plads imellem, og der er alt af i børnehøjde, så de selv kan være med til at lave ting som at tage tøj af og vaske hænder og hvad der nu ellers er. Og det er vi øver meget selvhjælpenhed her, så vi gør dem en del af selv at være en del af den her institution. Lidt videre, så går vi ind på badeværelset. Der har de egne skuffer, der er toiletter i børnehøjde, der er håndvasker i børnehøjde, og så er der selvfølgelig også plads til dem, som ikke helt har smidt blæen endnu, så der er nogle skiftepladser. Så går vi videre ind til køkkenet. Der har vi spiseplads, hvor køkkenet er i børnehøjde også. Nogle af tingene er i børnehøjde, vasken for eksempel, som gør, at de selv kan være med til at vaske deres hænder og vaske grøntsager og sådan nogle ting, hvis vi har maddag eller nogle andre forskellige ting. Men det er sådan her, vi spiser, og der er plads til, at man kan sidde og fordybe sig med forskellige ting. Lidt videre, så kan vi se ind på stuen, at der er nogle stiplede linjer, og det er skydedør. Det gør, at man kan lave mindre legemiljøer, og man kan lave større legemiljøer. Og det samme med alt interiør, altså alle reoler, stole, alt kan flyttes, så alt er flytbart. Det vil sige, at vi kan lave nye legemiljøer på kryds og tværs af, hvordan børnene lige, hvad for nogle interesser børnene har for tiden. Så har vi et flot, lækkert motorikrum, som gør, at vi kan, hvor der er både ribber og der er puder. Der er også igen en skydedør, så der kan blive lukket af, så der er sammen, hvis der er en aktivitet sammen med de voksne, eller lidt mere frit, hvor børnene føler, at de kan lege i den frie leg. Der er stadig nogen i børnehaven, der sover, så der er også plads til små soverum, lidt personalerum. Og når vi så går ud i haven, så er der plads til, der er masser af grønne træer, gynger, har vi valgt for at styrke både balance og nogle forskellige ting. Køkkenhave er vi med på at være, som de selv kan være med til at prøve at lege, og ønske, at de kan være med til at se noget gro, og det er også rigtig fedt. Så er der sandkasse til dem, der ønsker at lege sandkasse, og samtidig er der også, de kan cykle, så der er masser af cykelmuligheder, som de kan cykle med. Vi er en udeinstitution, som gør, at vi er rigtig meget ude i løbet af hele dagen, og næsten i alt slags vejr, så vi har spiser udenfor på vores havterrasse, hvis det nu regner, eller så er der mulighed for at spise, hvor man nu ellers har lyst til eftermiddag. Vi har rigtig meget fokus på selvhjælpenhed og bevægelse og liv.